Hej og velkommen til Lolles Play. Det er godt. Fuck OP, du begynder at optage nu, hvis det endte lige var. Ja, det er virkelig godt. det er altid godt. Victor, han er et nyt medlem til Let's Play. Of course. Ja. Altid. Altid klar. Nej, det er ikke mig. Jeg er altid challenger på anden plads. Ja. Jeg er challenger. Ja. Jeg ligger i Wooten 5 milliarder. Ja, jeg ligger i branche 5 plus 3. Ja, det gør jeg. Branche 2, det er altså bare, jeg er så stolt af mig selv. Men vi har også et helt nyt team her, og vi vil gerne lave en sæson her. Det er altid godt. Fucking lille stolt dreng her. Du skal altid ranke i Elo. Altid godt. Ja. Mm-hmm. Vi starter her i, hvor vi ikke er nede. Hvad er en trundemand? Nå, nu er jeg trundemand, da. Ban! Du skal ban 4 ord! Jeg er bange for 4 ord. jeg er bange for 4 ord. Ban! Ban! Du skal banne! Master Yi! Ej. Heimerdinger. Karma. Heimerdinger. Grakkes. Grakkes. Sevilla. Gennem. Malphite. Lux. Cave, N, Kha'Zix. Nå, Jarvan, det var måske ham, jeg skulle bande. Varus, bande Varus. Hov. Ben Victor. Shaq. Rice. Shaq. Ejer de ikke engang Jarvan? Nej, what? Jeg ejer ikke engang Jarvan. De begynder. Jeg er ingenting. Skal jeg bande Sion? Rikker. Jeg tror ikke, de tager ham. Ban, Twisted Fate. Sinchao. Ja. Chichao. Hør! Så kommer Booker ned igen, krigeren. Nej, ikke Riven. Kan jeg så ikke gå top lane? For jeg tror også Riven, hun går top lane. Jeg kan jo counter hende med mit, Jackson 1. Altså, jeg vil sige, jeg fungerer ikke to børnere. Det kan jeg ikke. Nej, Mads går top. Nej, bot. I Victor, han får traume, hvis han skal gå sammen med en. Victor, han tager det med Victor. Jace. Jace, Victor, tager du ikke Lee's måske? Planfield, Hvad med Jarvan? Kan du ikke tage Jarvan til Victor? Og Ellie siger noget. Jeg er ikke lige så god med Jarvan. Det er mest, hvis jeg jungler. Så går du med jungler. Fired up and ready to... Indeed, a wise choice. Jeg er sådan nødt til at tage ham. Please, to meet you. Jeg rigger lige helt op og ringe der. Helt op og ringe der. Bare fucking bange, det gjorde vi. Okay, så kan jeg godt gå jungle, men så tager jeg Hegram med, det er jorden. Ja, okay, så går jungle, jeg så. Okay, Andreas, så please tag en eller anden, som du kan smadre med. Lulu er helt fin. Ja, Lulu er fin, okay. Kan jeg gå ind solo bot? Ja. Ja. Please, to meet you. Okay. Hvis du kører, en jo bare AP. Selvfølgelig. AD. Jeg kører en AD. Jeg kører en tank. Jeg kører en tank. Hør du en ikke AP? Selvfølgelig da. Altid. Altid AD. Jeg venter lige noget, jeg skal huske. Altid ghost. Ghost? Nej, du har ikke. Skal jeg bare beholde exhausten? Ja, det kan du godt. Fordi hvis de tager en, der er meget tech speed, så... Jeg håber, at det her game, det kommer til at tage 5 minutter. De er slet ikke tanky, dem der. Oh, nej. Hvad sker der så? Jeg skal ud og spise. 5-7. Så vi ændrer jeg bare hurtigt. Jeg græder, du aldrig siger det der noget før. Ja. Jeg er først ud af det nu. Jeg elsker dig. Du er pæn. Du skal lige finde, hvor fanden er den der tanky, så han er lige her. Hvem tager du, Mads? Jeg kan ikke. De er fuld af det. Nej. Jo, vi er... Jeg gætter på, at Nekton, han er sikkert AP. Det er Zack, der er AP. Er Zack AP? Jeg ved ikke en skid på. Det gør du. Du aner ikke engang, hvad der solgt, det gør. Jo, hans, nej. Okay, hvad gør Wukong solgt? Så bliver han sidder og transformerer en storm til en AP. Hvorfor her, hvis... Nej, det er, hvor han... Hvor hvis jeg siger... Det er, hvor han stang, den går foran, og så spinder han rundt. Ja, jeg spinder. Nej, okay, du ved godt, hvad Zack solgt, det gør. Det har du set før. Men de er rene skamille i, så. Åh, ja, heldigvis. Så vi kan bare stå og poke dem mega meget ned. Fuck ja. Åh, Andreas, du har også skændt. Åh, skændt team!
Oh my god. Outside! Lol, to af dem ghost. Jeg får sige Wukong. Flash og ghost. Det er da også helt fint. Man kan godt se, at det her det er bronze. Hvorfor det? Alle de er i det her ligesom også. Fordi ghost og flash, der har man ikke til Wukong. To sekunder. Det kunne man lige så godt have til Vladimir. Ja, hvor det er fuck gider Fraps ikke virke? Er du i stop? Ja. Så bare stop den, og så sæt den i gang. Og Renekton, han er i bronze 4. Hvad med de andre? Wukong er i bronze 1, og Sega i sølv 5. Victor, hvorfor du så højt sølv? Så højt blank. Ja. Så optager vi igen. Kunne tage tilbage. Sætter du ikke bare de to klip der sammen? Selvfølgelig, så slapper vi dem lige sammen i en pærevælling. det er altid så godt. Behageligt. Ja, nu vinder vi. Hvad mindre vi skal gå AFK, så vinder vi alligevel. Ja, jeg er my little pony. Men der skal du så ikke sige til din mor, at du bare lige skal gå. Jo. Nå. For jeg skrædder vi. Abekonge, Krokodilekonge og Ballsack. Prøv at se, hvad det hedder, Wukong han hedder. Lad os nu. Jeg havde godt nok ikke regnet med, at Zack han var AP. Zack? Hvorfor lander du ikke det? Jeg havde altid troet, han var AP. Har du? Ja. Du er klog. Jeg ved, synes det er en skid. Jeg ved meget mindre, end jeg regnede med. Ja. Jeg er en dag i løbet 75 i 0. Ja. Jeg er en dag i løbet 75. Ja. Jeg er sådan stolt af det. Det er ikke mange, der også har været. Skot med pots. You'll see more with your eyes closed. You'll see more with your eyes closed. Du vil se mere med dine øjne lukke. Ikke ram. For shit, jeg elsker at skrive. Kom så, børn. Du kan nok tænke, Andreas. Nu kommer jeg. Jeg får flere runder på. Ja. Nej, jeg har sådan, jamen support runder på, nej, ja. Kom, vi går top lane. Du. Jeg fik ikke fort. Fiskenulf, ja. Jeg skal have ham. Seriøst. Han der. Kom så, vi nakker dem. Nej, jeg skulle tage smite. Men Mads, du siger bare ingen skid. Nej, kun det tager mig lige om at finde de rigtige bobler. Nu er der en okay fucking lortestart. Ja. Okay fucking lortestart. Og så var det ikke fik den ikke til den. Nå ja, du må hellere tage den der plus ting der. Jo, vi fik den ikke sådan. Det var Wukong, vi ikke fik. Vi havde både Ghost og Flash, men nu har han hverken Ghost eller Flash. Men vi fokusede Renekton. De havde ingen af dem, der skadede. Ja, jeg tænkte bare, fuck, vi er døde nu. Nu er det ikke. Ja. Ej, jeg tror ikke. Det var fuldstændig chokerende, det der. Ja. Jeg bare med at være så højt level. Og se Abekongen her. Du er level 3, Andreas. Du er lidt syg i hovedet. Ja, jeg er level 1. Jeg er så tæt på level 2. Jeg pavner jer altid. Jeg vidste ikke engang, at det er en høj slag. Ja. Du er så dum, Andreas. Taber mig. Kom nu. Slap. Der kommer en, Mads. Ind i væk! For gæld. Nej, det er fint. Bare gå ud og råbe op også, Victor. Oh yeah. Jeg skal bare slappe. Så slap de imens. Ja, slap de imens. Yes, yes, help. Jeg er bare level 4, det er lidt. Ja, han lader den. Ja, Andreas, jeg kommer. Gå imod. Ja, minionblok. Ej, det går nok. Det er okay. Det
fatto. Stai di chiesa. Ah, ecco. Han er vel 2 nu. What the fuck der er han? Nå, han recallede engang lige før, Victor. Nå, han ikke. Kom her. Lodia. Kom her, tanker langt. Jamen, det kan jeg ikke rigtig, André. Så får jeg sauerskud, og så dør jeg. No Banheim. No Banheim. Nå, han tager fuld liv i kontrol, han slik for sig. Stadigvæk, han dør meget bedre, hvis han jeg poner det shit. Poner. Ah, nu ikke heller. Så. Åh, så. De kan tage deres alle sammen. Har de ikke engang taget deres? Jo, det har de. Oh, vent, jeg kommer op mod dig, Mads. Hey, der er det. Ja. Det er jo 3 sekunder. Skæret, Victor. Jeg baitede mig like a boss. This is... Okay. Uh-oh. At Darius, eller hvad hun siger. Darius, dildos. Huh. Jeg er næsten level 6 nu. Det er bare sådan, man kan nærmest ikke undgå det bedste. Hun er så dejlig. Også Lux. Hun er fucking med last. Når jeg siger, man kan nærmest ikke undgå at laste det, så misser jeg bare alle last. Jeg kan godt bruge lidt helt på det. Ja, jeg kommer, Andreas. Gå imod dem! Fokus på os. Oh, what? Okay, jeg troede, han havde passiv. Ja, det har han. Okay. Han har lang cooldown. Ja, men det har lang cooldown, men jeg tror bare, han havde fået det tilbage igen. Ja. Jeg er level 6, der er sådan ikke til level 4. 6 minutter, så er det. Ja. Nu er Banheim. Når jeg kommer lige ved 7, så rekalder jeg. Det er, hvis du kommer og ganger, så er det bare freekill. Ja, det ved jeg godt. Jeg vil også bare ikke komme lidt i level. Jeg kan også godt komme og ganger, Andreas, hvis du spiller. Ja, gør det. Ej, det er ligegyldigt, jeg recaller bare. Det er lige meget, du. Så er nu er jeg endelig holdt. Jeg sparer lige 30 kroner op. Så kan jeg købe sådan en stang her. Fucking stupid. Ah. Hvad sker der her? På bussen, der er rundt. Stop, Renekton. Stop! Fuck dig, Renekton. Jeg kommer. Ja, jeg kommer. Gå imod dem! Jeg tror, det er det. Ja. Jeg tror, at han tog sikkert ghost og flash, fordi han var sikker på, at han skulle komme til at flytte. Kom hen på mig, Chris. Satans! Ja, kun det. Ja. Okay, han har passet op. Så kan han lige se, så du lige det, Lulu sagde, Victor? Ja. Killing spree. Sådan du døde, Mads. Jeg er skuffet. Jeg er blevet sådan skuffet. Jeg er næsten Benjamin King. Jeg kan Benjamin King. Lad dig nu lige og sådan. Jeg kan den.
så skal jeg change course. Jeg er level 8, han er level 4. Bring it on, bitch. Lad os se, Renekton er engang dog, eller jo, han er ikke den bedste i hvert fald. Nej, jeg elsker bare deres game. Prøv at se på Wukong, Mads. Ja. Det er sådan en lille kage. Det er sjovt, det. Nå, nu kommer Borsheim. Det er en skam, der er ikke nogen buffs. Ja, yeah. Oh, det ville bare være så dejligt. Jo, der er den der... Store. Ja, der er vildt mavre. Nu er så fucking sammen. Jeg kommer, Mads. Vel, lad den gøre de distræk stille. Det er også okay. Åh, oh, kan han gøre. Åh, okay. Tegn min minions. Undskyld, dræb. Dræb, han. Rapport, rapporter. Ja. Du er rapporter. Lige tæt, altså. Altså, ja, jeg kan i hvert fald ikke lige gå tæt på det, fordi jeg er sådan for jer. Jamen, jeg laver ham bare lige til en buffen. Han bliver ikke engang fokuseret i tower, jeg lavede ham til. Jamen, det var fordi, at du ikke var ude af lang range, og så kom jeg også lige til at tage tower aggro. Han så også slap ham. Jeg slap ham. Der fik jeg mig. Hold chok, det så vildt ud. Og sådan alle de mindste, de forsvandt bare. Jeg tror lige, jeg fik en... Tower dive. Jeg tror lige, jeg fik sådan en minion gasm eller sådan noget. Minion gasm. Hey. Så nu aflever du, Mads. You will survive. Jeg er nu på bussen for en orgasm i nasme. En orgasm i nasme. Hvad lød mig? Alt for deres hold er sucks. Fucking port. Alle sammen reportet for international kurs. Jeg kan ikke klare, når folk de kurser mig for det andet hold af. Nej, det er fucking tynd. Teamkiller, mand. Kom her. Kom her, APK. Kom her, APK. Høj, du får bare alle minions, Andreas. Mange. Næste tager vi. Nej. Du har en god score. Det er hans hold. Ja. SSB, jeg ved ikke, han kommer til, fordi jeg er sult. Jeg ved ikke, hvorfor flashet er. Jeg vil bare ikke tage. Jeg kommer, Victor. Bare bait. Åh, sådan. Bare bait ham. Ja. Nu kan jeg købe den der Sonias ting der. Og så køber jeg Abby selv. Aced. Hvad fanden er en cyber? Jeg har ingen else. Godt. Så slemt det. What is a cyber? Hvad siger du? Ja. Hvad kan et stykke råbrød, så? Altså, jeg har bare ikke lyst til spaghetti med kødsauce nu. Nej, jeg er ikke. Fuck, jeg fandt noget, så du fucking kill. Sæt der, killer. Andreas, du tænker tage over. Sæt. Det er så meget værd for det. Åh, jeg havde en der Sonias. Jeg tænker ikke på det. Kom og join the party. De siger, de lagger.
Jeg skulle også lige så skrive sure. Jamen, det er helt sikkert. Helt sikkert, det er. Jeg tror på dem med min fulde ånd. Jeg vil bare lige vente 10 sekunder, så er jeg nemlig ult. Jeg er ult i... Nå, så vil du bare køre ind. Så. Ja. Nå, Victor. Åh, nu kan jeg lige få sidste spil. Ja, jeg nåede at komme derop. Det er min, der går hele vejen rundt op. Victory! Det var godt. Tak, fordi I så.